For mig er der ingen tvivl om, at betegnelsen advokatsekretær måske er lidt misvisende sammenlignet med tidligere tiders opfattelse af en advokatsekretær. I dag der er der i videre omfang tale om, at advokatsekretæren på baggrund af sin uddannelse kan komme et langt stykke hen ad vejen selv. Så det tager jo reelle arbejdsopgaver væk fra mit bord. Og det er nok den væsentligste forskel, det er, at de kommer med en all-round forståelse af, hvordan en advokatvirksomhed fungerer, og så kan nøjes med måske at få sparring på de sidste 20%, men rammer 80% rigtig første gang. Så man er nok set med mine øjne mere i øjenhøjde med sine kolleger, end man har været tidligere som advokat og indehaver, og mere fokuseret på, at det fælles produkt, som vi alle sammen lægger navn til som firma, at det skal være af højest kvalitet. Det betyder, at man løser opgaver i fællesskab med respekt for hinandens kompetencer og ressourcemæssige indsats, og der må jeg sige, derfor så sætter vi jo stor pris på, at medarbejderne kommer igennem en uddannelse, hvor nogle af de skæverter, som vi jo alle sammen skal slå, at de måske bliver slået uden for banen, mens man øver sig, og i mindre grad, når vi er i gang med kampen.